Kan du lige fortælle mig, Sten, hvad laver I her? Vi er her, fordi vi altså, det er brugernes dag i dag her, hvor alle foreninger mødes. Og så synes vi, at vi skal give et præg om, at vi er en forening for det svageste, der ikke har fået nogen penge overhovedet. Så vi kan nu på vores arbejde, som vi har ført igennem 10 år, ikke fortsætte længere. Så nu synes vi, at vi vil gøre opmærksom på, at det er alvorligt. Hvem er i kisten, her, Sten? Det er Ånden fra Smid, sammenslutning af værelsesbrugere i Danmark. Det er ikke levende. Det går i takt med det, der er det.